Du har ødelagt det hele, Frank. Du har ødelagt det hele. Kræftet med det. Hvad er det her? Det er 5 millioner kroner. Jeg beder bare om at blive oversat. Du har siddet skrevet op, at hun skal oversætte. Når hun så oversætter, så bliver du også fredet. Jeg var lige ved at navle hende der, mand. Nå, det var det hele. Det var eneste gang, jeg er ved at få en fise eller 5 millioner. Så kommer du og træder på den her røg ved mig. Ja, jeg er bare videre, mand. Fæng glorie på.